optage. Det kan vi ikke lige frem til. Det er stadig på Fynboland. Ja, det er det. Nu er hun. Med hvad? Jeg så sgu ikke nogen billeder. Så tager du billeder ud. Er det der, hvor du laver twist? Ja, det tror jeg. Åh, lastbil! Nej, det er sådan en flot lastbil. Det er en flot lastbil. Hvad vil du have? Okay. Jeg vil have en video af det. Du vil have en video af det? Nej, jeg kan godt se dit ansigt, Thomas. Nihøj Anders. Ja, han hedder Nihøj Andersen. Så hedder jeg Thomas Emil Jørgensen her. Er der noget Nihøj? Wow. Mamma. Det er også meget det. Også meget derovre. Og der er også meget varmt. Ja. Der er pause. Åh, vindmøller. Ja. Hvor er fedt, hvis de lavede det der, hvor den fløj. Der hvor den skyder. Så den der, hvor den skyder. Det er skægt. Og vindmølle. Åh, der er lige så hus.